Rygterne går hurtigt på Hartsyssel. Og ja, det er rigtigt nok. Vi er i samarbejde med vores insider. Niklas dræbte Kalle. Han er død. Han er fuldstændig død. Det kan godt være, at folk siger, at han er begået selvmord. Altså ikke. Det er fucking os, der har gjort det. Vi fucking slagtede ham. Vi slagtede ham som en ko. 5 skud lige i nakken, mand. Pow, pow, pow. Det er fucking os. Det er fucking flækker ty. Fuck ty, mand. Fuck, vi gør ved det. Fuck ty, mand. Fuck tykrud, det er dem jeg flækker. Kalle, du er stadig en clown, Nick. Hvorfor er du så fucking fed, Kalle?